Ja, hallo? Er det politiet? Jamen, der sker et eller andet overfald her ved Domkirkepladsen. Det er en mand, der er i gang med at banke en kvinde. Vi har pligt til at anmelde et overfald eller en anden form for kriminalitet til politiet. Politiet vil dog helst ikke have, at vi prøver os selv at gribe ind, for situationen kan hurtigt udvikle sig alvorligt, og vi er jo ikke vant til at skulle se, hvor farlig situationen er. Vi skal helst vente, til de kommer. Ja, er der nogen, der kan fortælle mig, hvornår borgerkrigen i USA brød ud? Det var i 1861. Det var i 1861. Det var rigtigt.